Det vi vil frem til er, at vi kan finde toppunktet i en parabol. Så findes vi P og Q. Vi har funktionen for en parabol her, og vi vil regne parentesen ud. Det gør vi så, og vi ender med den skrevet sådan her. Den sammenligner vi så med den normale måde at skrive en parabol på. Og vi får, at B er lig med 2 gange A gange P. Og så isolerer vi så omskriver vi for P, som er P er lig med minus B divideret med 2 gange A. Så nu har vi fundet den første, det første af de to ting, vi skal finde. Vi har fundet P. Det første er koordinaterne. Og når vi så finder Q, så får vi, at C er lig med A gange Pn plus Q. Og vi omskriver for Q, som er lig med C minus A gange Pn. Nu har vi Q, men vi udskriver den, så vi sætter minus B divideret med 2A, 2 gange A, ind på P's plads. Nu vil vi ophæve parentesen, så vi sætter alt ind i parentesen i anden. Så får vi, at Q er lige med C minus A gange Bn divideret med 4 gange An. Så ganger vi A ind i brøken, og vi får, at A gange Bn divideret med 4 gange An. Så går de to A'er i tælleren og i nævneren op med hinanden, og vi får, at Q er lige med C minus Bn divideret med 4A. Så vil vi finde en fællesnævner, så vi kan sætte de to brøker sammen. Så vi sætter 4A gange 4A i nævneren over hos C, og fordi vi ganger det i nævneren, så skal vi også gange det i tælleren. Så vi får, at Q er lige med 4 gange A gange C divideret med 4 gange A minus Bn divideret med 4A. Og så fordi at de har fællesnævner, så kan vi sætte dem sammen, og vi får, Q er lige med Bn minus 4AC divideret med 4A. Det der står i tælleren her, er det samme som diskriminanten, altså D er lige med Bn minus 4 gange A gange C. Og derfor så skriver vi Q minus diskriminanten minus D divideret med 4A. Og så har vi både fundet P og Q, som er svarer til x og y koordinaterne i vores toppunkt.